Hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Du står måske og undrer dig over, hvor du sidder måske og undrer. Du går måske og undrer. Det, jeg vil komme frem til her, det er, du kigger måske på mobiltelefonen og undrer dig over, hvorfor jeg laver den her video her. Det gør jeg, fordi jeg har lyst. Jeg har en plante, som jeg har planer om, at vi skal redde. Og den skal have noget kærlighed. Og den er blevet forsømt lidt. Så jeg håber, vi kan få liv på den, eller liv, den skal have noget mere, den skal have noget kærlighed. Ikke lige den der. Jeg har den her nede. Og du kan godt se, den er stor, dejlig og grøn og sådan noget der, men det er ligesom om, jeg er bange for rodnettet hernede i. Er klumpet sammen. Så den skal have noget mere plads at vokse på. Så hvorfor laver jeg sådan en underlig video her? Jo, det gør jeg, fordi den skal plantes om. Så har jeg været ude og finde noget. Det har du set. Men jeg tænker også lidt, jeg gik lidt i panik dengang, da jeg kom hjem og så sagde, hvad kan man lægge det her på, og hvad kan vi arbejde på? Sådan noget. Jeg tror faktisk, jeg har fundet løsningen. Den er lige der. Så jeg laver lige lidt om i studiet her. 2 sekunder. Jeg ser, jeg også lige mangler en bager og skralde pusse. Så tager vi simpelthen lige den her sæt til sige, vi tager den her sæt til sige, vi tager den her sæt til sige. Og vi tager den her lægger til sige. Jeg tror faktisk, at vi vender om, eller hvad? Ja, den vender vi lige op. Og det var nemlig det her. Jeg gik lidt i panik, dengang jeg kom hjem, så tænkte jeg, jeg ødelægger ikke bordet ved at lægge den på det her, fordi det er plastik. Så. Og så har jeg lige fjernet de her rammer her, som jeg på et eller andet tidspunkt håber på at få nogle billeder i. Jeg skal bare lige have dem printet ud, og jeg har ikke selv en printer til formålet. Se, jeg gider ikke at tage en du til det her formål, så jeg bruger lige sådan en. Alternativ stor pus. Jepper. Så tænkte jeg, det var bare mega smart. Ultra mega smart, Brianovic. Yes. Og man kan jo selvfølgelig gøre lige, som man har lyst til, men jeg vælger simpelthen at klippe hul i toppen, fordi så ved jeg, så kan jeg sætte den her op, stille den op et eller andet sted udenfor, til jeg bruger for den igen. Og den skal have en større pot. Jeg håber på, at det her det gør, at den vokser, fordi det er jeg faktisk... Jeg har haft den siden... Jeg har længere haft den 3 år, eller sådan noget. Kan det gøre? Jeg tror faktisk ikke engang, det kan gøre. Nå. Jeg lægger det, der går ud på. Det lugter lidt af jord. Mærkeligt. Så skal vi bare lige se, om vi kan få den her til at stå op. Det kan vi så ikke. Nå. Næh! Så gør vi sådan her. Læg. Vi tager den her. Og så tager vi lige den der tømmer hernede i. Så ved jeg ikke, om der ligger kugler i bunden. Om det kunne være en god idé at gemme det, fordi... Hvis der er for meget vand... Man kan jeg ved sgu ikke helt. Ja, det er første gang, jeg gør det her. Altså, jeg er totalt på udebane. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Så hvis du kommer ind og tror, at det her er en fed jordvideo, så er du forkert på. Jeg mener nemlig, at jeg lader ligge ned i bunden af den her. Det gør jeg også, kan jeg se. Og det var derfor, man skulle have dug på.
For i tilfælde af det her, så kan man bare lige gøre sådan her. Aha! Der er stadigvæk styr på skidtet og skidt på styret. Det er lidt tørt, som du nok kan høre, så det går lige i den afdeling af mit stemmebånd, eller tone, noget. Ja, du fik sgu rigtig griset ud over det hele, Brian. Hvis vi skubber over til den Jens side, tror du ikke, det kan arbejdes med? Det bliver så godt, det bliver så godt. Og hvis ikke, så bliver det bare en skidt. Skal vi lige prøve at se, om vi får det sidste med her. Sådan her. Det tænker jeg, det prøver vi. Og så stiller vi den her ud. Bup. Så tager vi den her. Og så fylder vi bare lige en smule med jord. Sådan der, tænker jeg. Så har han godt. Så har han jo ligesom en grobund, ikke? Man er nødt til at have poterne op i lommen til det her. Det er jeg meget spændt på at se, hvordan den har det med det her. Om den så bare fuldstændig går fra hinanden, eller sidder så godt fast, at jeg ikke kan få den op. Den groer sig ind i potten. Som jeg nok havde lidt på fornemmelsen, så det her rodnet her, det var ved at have set sin dage, hvis jeg ikke gjorde noget. Og det synes jeg også var lidt synd for den her plante her. Så den skal have noget nyt jord, den skal have noget nye... Og det er også derfor, at den har ikke skudt blomster, men jeg ved, at den kan komme nogle utrolig pæne blomster. De her rødder her, de ser jo forfærdeligt mærkeligt ud, jo. Så jeg håber ikke, den er gået helt til, fordi den har godt nok ikke haft meget plads at vokse på. Jeg har den altså ikke. Det er for lidt plads til sådan nogle store rødder. Der skal noget mere til. Og sådan noget frisk jord. Så det er det, vi har gjort nu. Det er lige så godt. Sådan der. Så tager man simpelthen lige og propper den her ned i. Og så får den bare noget jord rundt om her. Og jeg turde selvfølgelig ikke mase for meget, for jeg er bange for at smadre de rødder der. Jeg ved jo, det er dens næringsområde. Så hvis man skal have den til at vokse, så skal man ikke smadre dem i hvert fald. Men jeg skal også have noget jord dernede. Så er spørgsmålet, hvor løst det må ligge. Det ved jeg faktisk ikke engang. Så nu ligger vi bare en masse god jord ned. Men lad være med at fylde potten for meget op. Sørg for, at der er plads til, at du kan vande, sådan, så det ikke ryger ud over det hele. Det er veldig fjollet. Og jeg snart bruger sådan 18 liter her, eller hvad? Og pottemuld har jeg valgt, fordi at der er faktisk forskel på jord. Det er ikke bare at gå ud og købe en pose, hvilket jeg troede, det var i starten. Jeg går bare ud og finder en af de poser der. Nej, det skal jeg gerne med pottemuld, fordi der er nogle forskellige ting at sige i jorden og gødning og noget, som gør, at det er godt for den plante, du skal have... Her arbejde med her. Når man så har plantet sådan en plante her, så skal der noget vand til. Og det har jeg til at stå lige herover. For det er altid en god start for den at få. Jord og vand, det er bare godt. Frisk jord, frisk vand. Så er jeg spændt på at se, om jeg får den her til at blomstre igen. For den har ikke blomstret i 3 år faktisk. Den startede med at blomstre en rigtig, rigtig flot. Og så skal jeg altså lige love for, at det gik den anden vej lige pludselig. Og jeg gav den faktisk en hel kande, det gjorde jeg. Nu vil jeg sige, at det er for mig, men nu tager jeg en chance. Den kan få nyt jord. Der er lega i bunden. Og legaen gør, at vand kan komme væk fra jorden af, så den ikke står og søber. De første 3 år... Nej. Den blev købt med en blomst i toppen. Og så røg den ud på WC, der stod. Og så døde den blomst der. Så fik den noget vand, og så skød den igen.
men den var bare knap så høj. Og for hver gang den er skudt, så er den faktisk blevet mindre og mindre, men der er til sidst bare kommet blade og flere blade. Og nu håber jeg ikke, at jeg er for sent på den, at jeg faktisk er for sent ude med min redningsaktion her. Det håber jeg ikke. Men det må tiden jo vise, og om jeg har gjort det rigtigt eller forkert, det må tiden også vise. Men vi tager lige og føler jeg lidt, at den synker for meget i jorden. Eller den ikke står stabil eller sådan noget andet. Så jeg tror lige mase den lidt, og så give den lidt mere jord. Men nu tager vi lige en ting i gangen. Nu har fået vand, og så får den lov til at stå med det. Og så ryger den ud på sin plads ude på badeværelset. Yes. Dejlig swoot finger. Hvis jeg ikke fik præsenteret mig selv, så var navnet Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Det her er jo den danske brumbasse. Hold den flyvende. Boing! Zzzz!